Så er der Music Makers indspillende. Hvis du undgår Dennis er lidt for sent på den. Så kører ind omkring Trøjborg. I stedet for op og Randersvej. Det vil komme bagom der. Og der er solskin. Ja. Vi ses, Bave. Dennis er forsinket. Skal vi udsætte det hele? Et kvarter, ja. Okay. Hvad laver du? Jeg skal drikke noget vand, skal jeg. Hvorfor er du tørstig? Fordi jeg lige har leget med den der. Den der? Den der. Nå, det er sådan en stratofætter. Fætter, stratofætter. Stradivarius. Ja. Vi har fået en ny bassist, men fordi vi synes... Hej! Hej! Hvad hedder du? Dan Neues. Jeg er Dan Neues. Han hedder Dan Neues. Han ser glad ud. Han er altid glad. Jeg går herind. Hej, hej. Han spiller godt nok derind. Man kan godt høre det. Vi prøver at optage det gennem det. Ja. Jeg
ramme skien. Se den bagdel. Se den bagdel. Jeg kan ikke ramme skien, lort, selvom du skulle putte en pind i begge dele. Hvad er det, de siger? Du kan ikke engang dele en lort, uden at slå begge dele. Kæft, det er et fedt bækken, det der. Det er endnu federe bækken. Spundsøvelse. Hvad skal vi have? Vi skal have pizza. Pizza, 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 pizza! Fra det gode sted, Pizza Liberta. Liberta, skønne Liberta. Du er et fint apparat. Vi skal have pizza. Vi skal have pizza fra Liberta. La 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 la. Det er sgu da meget fedt. Det holder. Out of control. Det her betyder, det betyder at der ikke er chili og hvidløg på, det hele er ved siden af. Ja. Det hele er ved siden af. Så vi skal dele. Altså, jeg skal ikke have bestik til en pizza. Det skal jeg. Hvad er det for noget, I har der? Vær så artig, Steff. Nej, en pizza tak. Til dig. Og selv betalen. Det var da rart. Ja.